Vi vil fortælle historien om Patrick. Patrick er en dreng på 15 år. Han har gennemgået en stor forandring, og det foregik sådan her. MR Production. Patrick er en dreng, der ikke er som han var før kunne han alt, nu det lige før han ikke tør. Han var atlet, kontrakt i OB, og derfor var der ingen der havde set det kunne ske. De kom som en chok, at han kunne falde så dybt i. De fra top til bund i skolens hierarki havde ikke indset hvad det var han havde gjort. Før nu sidder han og gemmer i et mørkt rum med lås dør, og bordet er fyldt med tomme colaflasker, og tøjet er så gammelt at det hænger i laser. Mor kalder nu, de skal spise det haster, men han skal lige på Facebook og se om det passer. MR Production. Lasse og Patrick var bedste venner. Det er de to drenge hele byen kender. Patrick skulle hente en masse på en netcafé. Han gik indenfor, bare for at se. Han blev fænget af ideen om at spille WoW. Købte spillet, lukket på og snart var en bro. MR Production. De kom som en chok, at han kunne falde så dybt i. De fra top til bund i skolens hierarki havde ikke indset hvad det var han havde gjort. Før nu sidder han og gemmer i et mørkt rum med lås dør, og bordet er fyldt med tomme colaflasker, og tøjet er så gammelt at det hænger i laser. Mor kalder nu, de skal spise det haster, men han skal lige på Facebook og se om det passer. MR Production.